år, og jeg bor i Birkerød. Som 36-årig fik jeg konstateret slidgigt i ryggen, og har efterfølgende fået et par store rygoperationer. Og den her slidgigt har udviklet sig, så jeg selvfølgelig også har den andre steder i kroppen. Jeg har siddet i kørestol undervejs, og jeg har gået med rollator. Jeg fik så i april i 17 en blodprop i højre side af hjernen, og hvor jeg blev delvis lam i venstre side. Generelt har jeg ikke sovet i rigtig mange år. Jeg har været sådan maks 3 timer ad gangen. Jeg har ligget og roteret rundt som en grillkylling, fordi jeg havde ondt. Jeg har tilbragt rigtig meget tid på sofaen og så fjernsyn og blev bare mere og mere asocial og smådeprimeret, ked af det. Fra jeg begyndte at tage CBD-dråber, så gik der en god uges tid, og så havde jeg en nat, hvor jeg sov 6,5 timer. Og jeg vågnede op og var fuldstændig som man er, når man har sovet over sig rundt på gulvet, og jeg kunne slet ikke, jeg måtte kigge på uret flere gange, jeg tænkte, det simpelthen ikke var rigtigt. Og så tænkte jeg, det var nok bare tilfældigt. Men natten efter, der sov jeg faktisk også. Og så kunne jeg begynde at mærke det, og der gik 4-5 uger, så begyndte jeg at finde ud af, at fra hvor jeg tidligere gik og ventede på, hvornår jeg kunne tage min næste portion af min smertestillende, så den sidste time op til, den var rigtig lang, så gled jeg nogle gange over det tidspunkt og tænkte, gud, jeg har glemt at tage min smertestillende. I dag, hvor jeg har taget CBD-olie i et års tid, der har jeg fjernet ca. 75% af min smertestillende. Jeg har fjernet min sovemedicin, og jeg har fjernet medicinen til at hjælpe min mave med at holde min fordøjelse i gang. I dag er min livskvalitet jo helt anderledes. Altså, jeg har jo et liv. Jeg har et sygt liv, for jeg er jo stadigvæk syg, men jeg har et helt fantastisk liv i dag i forhold til, hvad jeg har haft de sidste 10 år. Det endokannabinoide system er et utroligt fintmasket system, som alle levende væsener har. Man kan sammenligne vores endokannabinoide system med Windows-systemet i vores computer. Det er det bagvedliggende system, hvorpå vi har alle de andre programmer. På samme måde har vi det i kroppen. Det endokannabinoide system er så fintmasket, at det rammer alt i vores krop. Det vil sige, at det påvirker vores hormonsystem, vores nervesystem, vores fordøjelse, vores kredsløb. Og det er årsagen til, at det har så bred en virkning i vores krop. Det endokannabinoide system har forskellige opgaver afhængig af, hvor det virker i kroppen. Men fælles for alle opgaverne er, at det skal skabe homeostase. Homeostase betyder balance. Det gælder både fysisk, men det gælder også i sindet. Jo mere balance vi har i os, jo mere modstandskraft har vi for ydre påvirkninger. Når man tager CBD-olie fra sativa-planten, så man får alle de 110-120 cannabinoider, så passer de som hånd i handske ned i det system, vi har i forvejen, altså vores endokannabinoide system. Vi fylder simpelthen på en balanceret måde. Det er derfor at vi har så bred en virkning, når vi tager plantecannabinoiderne. Det endokannabinoide system skaber balance både fysisk og psykisk. Det vil sige, at vi er stressede, er vi depressive, så trækker det ind i en balancerende effekt. Det sker også i forhold til vores fysiske krop. Vi bliver mere modstandsdygtige, jo mere balance vi har på det indre plan, jo mere balance har vi i forhold til ydre påvirkninger. Jeg hedder Kevin Pike Hansen og kommer oprindeligt fra Svendborg. Jeg har jo haft en nyresygdom siden 2011, og inden der har jeg haft et par blodpropper, plus jeg har en alvorlig slidt ryg med diskusprolapser. De dage, hvor jeg har haft det værste, har jeg jo sådan set nærmest ligget i min seng det meste af dagen, og ikke rigtig kunne noget som helst. Fyldt med smerter, hedeture, koldsved. Jeg har fået ordineret noget forskellige smertestillende, som alt sammen bare har gjort mig endnu dårligere på mange måder, så jeg har fået kvalme og bare haft det rigtig dårligt. Det forbedrer på ingen måde min livskvalitet. Da jeg begynder at tage det her medicinske cannabis, så får jeg det væsentligt bedre. Og over et par måneder, der får jeg så meget en forbedring, så hele mit medicinforbrug på cirka 20 piller om dagen, det forsvinder ned til 1. Samtidig med har jeg ingen hedetur, jeg har ikke gået smerter i min ryg, min gigt har mærker jeg næsten ikke noget til. Min livskvalitet har jo ændret sig gevaldigt i forbindelse med min dialyse for eksempel, hvor typisk man får væsentlig kløe og kramper, når man kører dialyse. Det har jeg ikke haft samtidig med mine smerter i min ryg og så videre. De er stort set 80% væk. Og det samme gælder også min psoriasisgigt. Og min omgangskreds vil helt klart synes, at jeg er lidt nemmere at have med at gøre. Jeg har ikke mærket noget negativt. Jeg har ingen bivirkninger, jeg har ingenting.
Det er jo væsentligt bedre, at man ikke stopper kemikalier i kroppen frem for at få noget, der er økologisk fremstillet og rene naturprodukter. Der er jo klart en masse mennesker, som er nervøse for, hvordan de her ting de virker på dem osv. Jeg har fået mange spørgsmål, om man nu kan køre bil og alt muligt andet. Og til det kan jeg sige, at jeg har selv blevet testet både med blodprøver og urinprøver for THC i blodet, og der er ikke registreret noget. Cannabisolien består af mange forskellige typer cannabisolie. Vi kender minimum 80 forskellige. Det, der er mest af i cannabis, det er THC, tetrahydrocannabinol, som det kaldes, og CBD, cannabidiol. Det, der er forskellen på de to, CBD og THC, det er, at THC er specielt den, der påvirker os psykisk. Den psykoaktive del i cannabinoidsystemet, når vi alene ser på CBD-olien, så påvirker det os i meget begrænset omfang, hvis overhovedet, hvis vi tager det i de medicinske doser, som anbefales. Der findes rigtig mange skrøner om, hvad cannabinololien gør ved mennesker. Jeg synes, det er vigtigt at holde fast ved, at hjernen selv laver et cannabis-lignende stof, som hedder anandamid. Fordi der, hvor cannabis sætter sig, det er netop på cannabisreceptorerne. Og dermed giver den samme virkning, som hjernens eget anandamid gør, nok bare meget kraftigere. Jeg hedder Kammer. Åby. Jeg har forskellige sygdomme, men det er mest Parkinson, der har drillet mig. Før jeg fik cannabisolien, der var jeg meget urolig. Jeg fik overbevægelse hele tiden, og det var hele kroppen. Og når man får overbevægelse i hele kroppen, så er man utrolig træt. Og man bliver kortfattet, og man taber tråden, når man skal fortælle noget, og man skal huske noget. Min Parkinson-sygdom er blevet afhjulpet lidt her på de sidste 2 år ved, at jeg har fået cannabisolien. Det er så dejligt. Jeg har fået afhjulpet meget med min balance og min nattesøvn. Det gik faktisk ikke mere end, jeg vil sige, 2 uger, så var effekten meget kraftig. Jeg synes, at faktisk efter en uge siden kunne jeg begynde at mærke det lige så stille. Men efter 14 dage så var effekten god. Og det var så dejligt. Jeg skulle lige være sikker på, at i opstanden, at det nu også rigtigt det her. Det var ligesom at komme i en lille anden verden. Jeg kan sige, at det var til en fest. På min 80-års var der, og jeg kom dansende hen og bød ham op. Og da han blev så glad, at han dansede med sin svigermor, det er lang tid siden, vi blev så glade begge to. Det er livskvalitet. Jeg har energi til at male. Jeg har drømt om at blive kunstmaler i mange år, men jeg har ikke fået taget mig sammen. Men efter jeg fik olien, jeg kan stå og male til klokken 3-4 stykker om natten. Jeg har fået så meget overskud til det. Når man får det godt fysisk, så får man også godt psykisk. Det hænger som regel sammen. Jeg får at vide, at jeg ser glad ud, og jeg ser godt ud. Så det må jo passe. Igennem tiden så har cannabisplanten haft rigtig mange modstandere. Og det har den, fordi cannabis kan bruges til rigtig mange forskellige ting. Den kan bruges til tovværk, tekstiler, den kan bruges til medicin, den kan bruges som olie til mad. Altså den kan bruges til en lang række forskellige ting. Det har gjort, at der gennem tiden har været rigtig mange modstandere. Det har været alkoholproducenter, det har været papirproducenter, det har været medicinproducenter. Det har gjort, at der simpelthen har været rigtig mange interessegrupper, som har sat en stopper for ikke bare forskning, men også at en lang række mennesker kunne få deres medicin. Vi lever i en tid, hvor de fleste diagnoser, der kommer, det er livsstilsdiagnoser. Og dem behandler vi ikke med livsstil, dem behandler vi med medicin. Her kommer cannabis som sådan en urt, som kan gå ind og hjælpe. CBD det er godkendt som et kosttilskud i hele Europa, men ikke i Danmark.
Også i alle 50 stater, men ikke i Danmark. Hvorfor er det, at Danmark er sådan et særligt land, at vi laver særbehandling for noget, der kan gavne så mange mennesker, og laver det ind til lægen, hvor det koster 3.000 kroner per måned, når det kunne koste en patient 200 kroner om måneden? Det er da helt forkert. Alt tyder på, at vi skal holde os til den naturlige, og så skal vi kultivere planterne, sådan så vi finder ud af, hvilke nogle strains og hvilke nogle terpiner og cannabinoider, der virker rigtig godt til hvilke nogle sygdomme, og her er hvilke nogle kombinationer. Men i planteform. Vi behøver ikke syntetisere noget, og vi behøver ikke patentere noget. Det skal være folkets medicin. Og det er derfor, man håndterer det mærkeligt i Danmark i forhold til andre lande. Jeg hedder Lars Grønhøj, jeg er 58 år. Jeg har stiftet bekendtskab med CBD'en udelukkende på grund af min egen situation, og det var smerter. Jeg har fra halsen og ned cirka 13 operationer, alle sammen udført under fuld narkose. Det drejer sig om ryg, hofter, knæ og det lignende diskusprolaps. Jeg var på nogle morfinpræparater, for de skulle bekæmpe mine smerter, men på et eller andet tidspunkt, så kan man jo ikke længere ind i hovedet rumme, at man altid skal være mere eller mindre konfus på grund af medicin. Da jeg havde det aller værst, det var på grund af min ryg, og når jeg lå i sengen med voldsomme smerter, fantomsmerter, og skulle ud og søge toilettet, så måtte jeg lade mig trille ud på gulvet, og så via panelerne få mig slæbt ud med armen, og så tisse i brusenisen. Og det holder man som menneske ikke til i ret lang tid. Så derfor var jeg nødt til at tage sagen i egen hånd og begynde at forske i, hvordan jeg kunne få det bedre. På mig, der virker CBD-drupperne, de virker på mig i løbet af 20 minutter. Og der, hvor de selvfølgelig virker optimalt i første omgang, det er, at jeg bliver smertestillet. Men det, der efterfølgende sker, som en sidegevinst, det er, at jeg bliver klar imellem ørerne. Jeg har jo brugt det som smertelindring, og det har vist sig at være utrolig effektfuldt. Men så har jeg så opdaget nogle sidegevinster sideløbende. Det er også nogle ting hos mig, der gendanner sig. For eksempel, når jeg indtager olie, indtager jeg på højre håndryg, og den har en yngre flade end min venstre håndryg. Og der kan man jo se, at man går ind og gendanner og skaber cellerne på ny. Hvis jeg skal beskrive mig selv som før og nu i forbindelse med CBD'en, jamen så er det jo en helt livsstilsændring. Jeg har fået mit liv tilbage, jeg har nogle værdigrundlag, jeg ser lyset på en helt anden måde, og jeg har en helt anden tro på, at fremtiden den ligger og venter, fordi nu har jeg et energiniveau, der er enormt højt. Det havde jeg ikke før. Der var jeg meget opgivende, fordi jeg konstant var fyldt med smerter. Og det er på den lange bane dræbende, fordi så stopper hjernen med at fungere. Når jeg kigger på mig selv i spejlet, så har jeg ligesom en glad julegris, og det vil jeg gerne blive ved med. Der er rigtig mange, der har haft svært ved at finde ud af, hvad medicinsk cannabis er, fordi mange troede, det drejer sig bare om at ryge noget hash og nogle joints. Men det her handler jo om at trække nogle gode stoffer ud af cannabisplanten. Og noget af det er, at man kan få noget CBD-olie, og så med noget med lav THC-procent i. Jeg har jo stillet masser af spørgsmål tidligere til ministeren, og det, at det er kriminelt, det er, fordi vi har haft en nulværdi i forhold til THC'en i CBD-olien. Den har været 0, og det vil sige, at alt, der bare kunne lugte eller have et strejf af THC i sig, det var ulovligt. Jeg har set og hørt rigtig mange, der har måttet kriminalisere sig. Der går ud på det sorte marked, gået på Christiania, hvor de ikke har været vant til at komme, for at købe noget cannabis og forsøge sig frem. Jeg har hørt om folk, der er blevet dårlige, fordi de har fået noget med dårligt indhold i. Og det synes jeg ikke har været okay, samtidig med at jeg har kunne se, at man har kunne bruge det i andre lande, og det er faktisk noget af det, vi ser, der bliver flere og flere lande, der bruger. I forhold til, hvordan vi forhandler CBD-olie, der mener jeg jo, at vi skal gøre, ligesom man gør i Tyskland og i Holland. Det vil sige, at man i Materialister og andre steder, hvor man sælger kosttilskud, kan gå ind og købe en CBD-olie, hvor der er et eller andet max cannabinoider i, altså CBD'en, og så at der er max 0,2% THC i. Det bør alle kunne få, og så er det ikke ret dyrt. Det skal selvfølgelig kvalitetssikres, fordi vi ved jo også godt, at der er rigtig mange, der gerne vil ind på markedet nu. Men der skal vi bare sikre, at det er ligesom med alle andre kosttilskud, at vi sikrer, hvad der er på hylderne. En ting, man kan spørge sig selv om, når man bor i Danmark, det er, at der bliver i den grad sagt, at der ikke er evidens for, at cannabis det virker som medicin. Og der vil jeg sige, at det passer simpelthen ikke. Der er masser af evidens på, at cannabis virker som medicin. Og der er masser af kliniske forsøg i gang og afsluttet, som dokumenterer cannabis virkning. National Academy udgav i januar 2018 en rapport på 395 sider over alt, hvad der videnskabeligt er skrevet om cannabis. Og når de går den her litteratur igennem, hvad de har gjort meget møjsommeligt, kan de påvise, at der er evidens for, at cannabis har en positiv virkning i 3 situationer. Det er ved kvalme hos patienter
i kemoterapi. Det er hos patienter med dissemineret sklerose for deres muskelspasmer, og at der er en vis effekt på kroniske smerter. Derudover, når man taler med personer, der får medicinsk cannabis eller har brugt medicinsk cannabis, så er der jo ingen ende på alt det, de mener, de oplever som god effekt. I de amerikanske stater, hvor der har været en liberalisering af cannabis, der er der sket det, at overdoser med opiater er faldet med 25%. Der er sket det, at der er langt færre tilfælde af folk, der får anfald af epilepsi. Der er langt færre tilfælde af angst. Og generelt så kan man se, at salget af konventionel medicin er dalende. Og det må vi jo betragte som en positiv ting. Det kan godt være, at det er svært at se, når man sidder og tænker vækst hele tiden og sådan noget. Men vi må sætte sundheden frem for vækst. Det, at der er folk, der har været kriminelle for at købe noget, som faktisk går som kosttilskud andre steder, det er det, der har været ubegribeligt, og som vi nu forhåbentlig kommer igennem med inden længe. For mig var det meget, meget svært at gå over den barriere, der hed, at jeg skulle ud og gøre noget kriminelt ved at købe olierne. Første gang jeg fik det leveret herhjemme, der stod jeg og kiggede rundt om hjørnet. Jeg var sikker på, at politiet holdt bagefter GLS, og jeg nu fik en bøde. Og jeg turde kun at fortælle min kæreste. Det var sådan meget tabuagtigt. Jeg synes, det er forkert, at det er kriminelt. Jeg kan ikke se, hvorfor det er ulovligt. Det er jo forfærdeligt, at syge mennesker ikke kan få lov at have det godt og skal være kriminelle for at have en rimelig levestandard. For mig er det helt forrygt, at det har været kriminelt. Det er jo fatalt, at man skal køre i elbiler, og man skal være økologiske, og man skal være fri for pesticider, og syge mennesker skal fyldes med kemikalier.